Jeg er i gang. Er du klar? Kom med benene ind. Maja. Ellers får du ikke noget at hoste. Ellers får du ikke noget at hoste. Okay. Hvis du får halvdelen, Jeg får hele den der og halvdelen af hosten. Ja. Men I er et bidder den her. Så er det bare en ny. Okay. Kom så, Enget op med benene. Og der pisker også bare med os. Kom nu, Enget. Op med ben, så de der pisk. Kom nu, Enget. Så, op. Kom nu. Kom med ansigt. Det er være på røven. Hvornår kommer det? Det var